Heidi, du har valgt et mørkeblåt jakkesæt. Du havde sagt til mig, at du ville have enten et gråt eller et sort. Og jeg siger til dig, at du skal have et blåt. Og grunden til, at Heidi skal vælge et blå, det er simpelthen fordi, hun har så smukke blå øjne. Og når man får en farve på, som går op og matcher øjnene, så skinner øjnene endnu mere og bliver endnu større. Og det har faktisk en betydning for ens træk, at de går mere op og mere åbne, så man udstråler faktisk meget mere. Og det er vigtigt også for dig, at når du skal ud og performe, at du har den her udstråling i dine øjne, fordi så bliver man også meget mere mødt med fortrolighed og seriøsitet. Ja, og den blå farve er sådan en rolig farve. Blå, det afspejler simpelthen, at man kan stole på dig, og du er imødekommende, og du er helt nede på jorden. Det er derfor, at mange banker har det blå i deres logo.